Forestil dig at være medejer af 5 unikke ferieboliger rundt omkring i verden. 5 ferieboliger, som du ejer sammen med 20 andre familier, som du og din familie kan benytte året rundt. Det er kernen i 21/5-konceptet og virkeligheden for over 500 familier, som allerede har købt en andel i 21/5. I 21/5 opfylder vi drømme og skaber livsglæde. Vi tager os af alt. Indkøb, istandsættelse, møblering, klargøring og drift af alle boliger. Mit navn er Kasper, og jeg er dokumentarist hos 21/5. Jeg har tidligere besøgt 21/5 familier i både Spanien og Sydfrankrig, men dette er min første rejse nogensinde til Toscana, hvor jeg skal besøge og tale med 4 ejerfamilier, og jeg ser frem til at møde dem alle og høre, hvordan det er at være en del af 21/5. Ja, men det började med att vi tittade efter sommarhus ganska länge, både i Danmark och Sverige. Men tanken var nog finare än så. Alltså, vi är ju inte särskilt praktiskt anlagda och när vi håller semester vill vi hålla semester. Så hittade du en artikel i tidningen som förklarade om konceptet 21/5. Och det var ganska nytt då. Och så träffades vi med Anders och Laila och föll ganska pladask för idén. Vi kunde nog inte vara mer nöjda. Vi har faktiskt inte ett enda finger att sätta på det. Allt ifrån att de bara hittar... Det här huset var ett ruckel när de hittade det. Ja, vi kunde inte ens se potentialen i det. Det var motocrosscyklar i hela undervåningen och grunden var helt tillväxt. Och så förmår de att liksom renovera och inreda och ja, så det känns som ett hem. Det vi er allermest glade for ved 21/5, det er det her med, at når vi holder ferie, så holder vi ferie. Og man har bare den der følelse af at komme til sit eget. Det er egentlig det, der er alfa og omega, også når man er en børnefamilie. Man ved også lidt, hvad man kommer ned til, og man ved, hvad man kan forvente. At der er ting og sager i boligen, så man ved, hvad man skal pakke og så videre. Også at man får holdt sin ferie. Ja. Så snart vi har ferie, så vidt muligt, så prøver vi at komme afsted. Det er helt klart. Det er prioritet. Så det har været en god investering, både økonomisk, men også for os som familie i forhold til vores ferie. Vi snakkede lige så sent som i går om det, at vi kommer ikke til at holde så mange ferier, hvis ikke vi havde 21/5. Så ville vi simpelthen ikke prioritere at tage så meget afsted, som vi gør. Så ja, helt klart. På alle fronter har det været en god investering. Det er dejligt at have forskellige steder at komme til, og det kan man kun gøre, hvis man ejer det sammen med andre. Vi har i hvert fald ikke mulighed for at købe dem selv. Det er prismæssigt, så er det jo nogle dyre boliger, og det er lækkert indrettet, så det fungerer at eje det sammen med andre, for at få den standard og den luksus, som vi nu har. Men man skal jo være indstillet på, at man ejer det sammen med andre. Så man kan ikke få alt 100%, som man gerne vil. Men vi kan i hvert fald få det 95%, som vi gerne vil. Og vi har i hvert fald ikke måttet gå på nogen kompromiser, som vi synes var ødelæggende for den kæmpe glæde, vi har ved at have 21/5. Så deleøkonomi, det går vi stærkt ind for. Det er det nye sort. Det fungerer for os også. Konceptet omkring, at man bare kommer, og så skal man egentlig ikke lave andet end at slappe af. Og så det der med at vide, at det er ens eget, det er faktisk en fantastisk følelse. Så meget, meget positiv overraskelse for os. Vi lagde pengene på bordet, og ikke vidste, hvad det var, vi faktisk fik af boliger, fordi der var ikke noget købt på det tidspunkt. Vi har set billeder, vi har hørt noget, og det var egentlig med det sådan lidt for bind for øjnene, at vi gik ind og sagde, at nu springer vi ud i det. Det har kun overrasket os vanvittigt meget, og det har været en enormt spændende proces, og faktisk ikke at vide, hvad det var for noget, som vi kom til. Og så finde ud af, hvor fantastisk det er. Altså det har virkelig været
en god proces og en dejlig oplevelse. Men du går jo ind derud og køber 5 boliger og køber alt det bedste kvalitet på køkkenet og på indretning og på trægården, og det gør man jo ikke. Så det er jo det, der er med deløkonomien. At nu har man 5 luksusboliger, frem for kanskje man har haft et eller andet sted. Og det generer ikke mig, at der er nogle andre, som bor her. Resten af året, det er bare perfekt, så bliver huset jo brugt. Jeg tror, den følelse, vi får, det er, at så er vi hjemme igen. Nu har vi været i alle boligerne efterhånden, og også nogle af dem flere gange. Og det er rart at komme til et sted, man kender. Man kender omgivelserne, og man ved, at tingene i boligen fungerer. Der mangler ikke noget hen i skuffen, der mangler ikke noget i køleskabet. Der er altid noget til at komme i gang på. Og så springer iPads direkte på wifi. Det tror jeg også er vigtigt for ungerne, at de også føler sig hjemme. De ved også, hvad de kommer ned til, hvad de kan forvente. Så vi starter egentlig med at holde ferie fra dag 1 af. Hvorimod, hvis man er nogle andre nye steder, så skal der lige gå et par dage, inden man lige finder ud af, hvordan fungerer en bolig og så videre. Men her der er det fra dag 1 af. Vi betragter ikke 21.5 som en investering sådan økonomisk set. Selvfølgelig er det rigtig dejligt, at der er en stor sandsynlighed for, at vi kan få pengene hjem, og måske også lidt mere, hvis det var, vi skulle sælge. Vi har ikke lyst til at sælge, men vi har investeret i ferieboliger for at få ro på feriesituationen og få lukket vores unger med på ferie. Det er ret nemt at få dem med på ferie. Det er også ganske nemt at få venner med og familier. Der er mange, der står egentlig lidt i kø og siger, vi vil da også gerne med på ferie. Så hvis der man ligesom føler, at man ikke har nogen venner, så kan man bare købe sig ind på 21.5, tænker jeg. Så får man faktisk meget hurtigt venner. Og det er lige før, man synes, man kender husene fra det ene til andet, inden man kommer ned første gang og ser et hus, fordi man har fulgt det den hele vejen. Og den der følelse af, at du har bare et sted, som du har været før, og grounder fuldstændig. Du kan tage afsted på ture, hvis du vil, og du kan bare blive ved huset. Det er en ro, som det kan faktisk ikke, det kan ikke beskrives. Det er bare en ro, der kommer over en, når man kommer frem. Alltså vi är ju så otroligt entusiastiska omkring konceptet. Så faktiskt har vi frågat, det är flera gånger folk har frågat om vi jobbar för 21.5. Alltså, ja, vi har inte så mycket negativt at säga om konceptet. Vi er superglade for det. Vi synes netop, at det er en fordel at dele med 20 andre. For havde vi haft det selv, så ville vi føle os meget forpligtet til altid at skulle afsted på ferie og føle, at vi fik brugt det for lidt i forhold til, hvad det ville koste at have noget i udlandet. Ja, men vi ikke bare kunne tænke os at anbefale 21.5. Vi har anbefalet 21.5 til andre også, fordi det er et fedt koncept, hvis man kan forestille sig, at den luksus, der er rundt omkring det her, der fungerer, så er det også bare at sige ja til 21.5. Ja, vi kan kun anbefale det. Vi kan kun anbefale det. Det er simpelthen, hvis man spørger om det er en god investering. Investering, det er noget med at købe noget, så tjene et eller andet. Men det her, det er simpelthen en investering i krop og sjæl. Og det kan man ikke gå op i penge.